Lars Nielsen, en forlængelse med det sidste sag. Hvor meget betyder det for dig, og kan jeg få lov til at fortsætte? Det betyder sindssygt meget. Jeg har jo været sindssygt glad for at være heroppe. Så jeg er bare mega glad for, at klubben gerne vil fortsætte med mig. Og det er helt gensidigt. Så jeg er mega glad for det. Hvad er det for en rolle, som du kommer til at få nu, at du er en af de mere erfarne spillere, ledere? Jo, det er klart altså. Der er mange ældre spillere, der er stoppet, så det bliver en mere fremtidende rolle, end det har været før, og det er helt afklaret med, og det glæder jeg mig egentlig til at få ud i livet.